højt til loftet, forgyldte stole og hornorkester, da udviklingsminister Christian Friis Bach blev udnævnt til æresborger i La Paz under sit besøg i Bolivia. Men besøget i det latinamerikanske land var andet og mere end æresudnævnelser. Jeg er kommet til Bolivia, fordi vi jo overvejer at fastholde et engagement i Bolivia. Og derfor er jeg kommet herud for at se på, hvor vi kan gøre en forskel, og hvordan vi kan hjælpe med at afhjælpe den stadigvæk store fattigdom, der er i Bolivia. Oppositionen i Bolivia, de bad os om at engagere os og være med til at presse på for, at de reformer, der er i gang, de bliver fastsat. De bad os om at sikre, at der er et retssystem, der fungerer, og at vi går ind og skubber på i den rigtige retning. Så det er en af grundene til at være, der er et ungt, skrøbeligt demokrati, og der kan vi gøre en forskel. Evo Morales er jo en meget speciel politiker. Verdens første og eneste præsident med indiansk oprindelse. Og han balancerer hele tiden imellem en revolutionær retorik på den ene side, men også en politisk pragmatisme. Og når man sidder med ham, er man jo ikke i tvivl om, at han vil det allerbedste for landet. Og han balancerer lidt mellem Chavez i Venezuela, visker ham ind i det ene øre, og Lula fra Brasilien har visker ham ind i det andet. Og kan vi der gå ind og være med til at støtte op om den pragmatiske linje med politiske reformer og et stærkt demokrati, så kan vi også gøre en forskel i Bolivia. Den største oplevelse var nok at stå blandt helt fattige quinoa-landmænd oppe i højlandet, der har levet i isolation og i fattigdom. Og nu lige pludselig begynder det at gå fremad for dem. De kan mærke, at priserne er høje, deres produktion går godt, de har fået hjælp og rådgivning. Og fra at være fattige indianere, der bøjede hovedet, er de nu stolte landmænd, der tror på en bedre fremtid. Mændene arbejder. De gør, hvad de skal. Der er ingen, der siger noget andet. Men kvinderne, de står op klokken 5 om morgenen for at lave mad, mens mændene sover videre. Og så står de op for at gå ud for at arbejde.